Hvis du kan lide den her video her, så må du ikke glemme at smide et kæmpe stort like. Samt hvis den røde knap ikke er blevet gjort grå endnu. Så sørg for at trykke på den. Hvis du så, så får du chancen for at pop op, ligesom den her person. Nød videoen. Nå, skal vi lige se her. Prøv at se her. Der er fandme breaking news, man! Altså, det er ikke om det er breaking. Men øh, flere influencer har ikke markeret deres indhold tydeligt nok som reklame. Nu er de i politi Så. Det er ting og sager. Populære influencer og politiet med forskudt reklame på sociale medier. Oh my god! What is going on? Igen, lad man. Det er old news, man. Skal I høre noget sjovt? Jeg har faktisk sendt en klage til forbrugerombudsmanden. Den står ikke ind på deres hjemmeside mere, men jeg har fået en kvittering på det. Så jeg ved ikke, om det er, fordi de bare har taget den, og så bare sådan fjernet den, og så bare sådan selv behandlet den, fandt det går ud på, det ved jeg ikke. Men det er lidt sjovt. Jeg, sagde, jeg tror, jeg sendte en klage til mig sådan noget tilbage i februar 2018. Øh, og det er ikke rigtig sådan... Altså, altså anmeldelsen, der, den er bare fjernet på hjemmesiden, som om der aldrig har været der. Men jeg har fået en e-mail med bekræftelse på. Så den er blevet oprettet, den der sagde det. Nu må de bare fjerne den, det ved jeg så ikke hvorfor. Men uh, i hvert fald. Populær influencer og politiet med og reklame på social media. Forbundsmænd har undersøgt og reklame. Flere populære profiler på social media står nu til bøder. Og hvad det, omhandler det som? Jo, det er, der er blevet undersøgt 37 profiler. Og blandt de 37 profiler, det er så... Uh, og det er så taget med stikprøve fra en række profiler med over 100.000 følgere. Uh, Godt, men ikke er kendt nok, var så skal der snydes ind til da. Skyt! Og sådan noget der. XD. Så øh, ja, jeg har i hvert fald ikke fået noget på min e boks endnu. Så øh, Men ja, de er taget 37. Stikprøver. I don't know. Og i blandt de stikprøver, der har de så fundet, øh, eller der har de så besluttet, at 4 af de 37, der bliver politianmeldt, så det vil sige, at det er ikke alle influencers, der er blevet gået igennem det. Er 37 af 4 af dem og så er så blevet politianmeldt. Og øh, hvad indebærer det, ind, det med, med, en politianmeldelse? Jo, det indebærer, at, at der er noget her, hvor de jo enten, jeg tror, de skal få eller sådan noget der, det ved jeg ikke. Men øh, jeg ved ikke, hvor resten der står henne. Jeg ved jeg kan bare gå ind på øh, så det er meget bedre. Så de har nemlig skrevet det her. Øh, influencers politianmeldte har influencer, fået skjult reklame. Der står det også lidt mere konkret. Så ja, der er 37 influencers, der er blevet udvalgt efter flere kriterier. Har de været med i Paradise? Har de fået lavet Botox? Hvor stor er der skål i BH-størrelse? I don't know. Så. Øh, men ja, der blev udtaget de stikprøver der, bla, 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 bla. Og så i det tilfælde, hvor influenten har overtrådt forbud med skuld og fremgik det slet ikke opslaget, at der er kommersielle interesser bag, eller for, også fremgik det ikke tydeligt, for eksempel, fordi... Og det er sådan lidt det der med at fremgå tydeligt. Altså, jeg vil sige, altså, en vejskilt, det kan stakten stå tydeligt, men hvis det er min far, der ser det, og hvis det er mig, der ser det, min far er lidt dårligere syn end mig, så er det jo lidt begrænset, hvor tydeligt han kan se det, og hvor tydeligt jeg kan se det. Tydeligt, det er sådan lidt et, et sjovt ord at bruge, fordi det er meget, sådan, det er meget subjektivt. Så det er sådan lidt det, det er lidt problem, at, at, at noget, det skal stå tydeligt, når det kommer til regler, fordi tydeligt, det er mange ting. Yes. Så, øh, men ja, der står blandt andet, at det er noget med folk reklamerkæringer, stået i bunden af opslaget, eller blandt hashtags. Den tror jeg, jeg har lavet et par gange måske. Men det er fordi, vi skulle bare, fordi, jeg har jeg bare lagt det i bunden eller sådan noget der. Det skal nok have, have rettet, hvis det skal være ordentligt. Men det er nu sådan en gang med opslaget, så hvad der er sket, er sket ikke også, Men uh, ja, i hvert fald. Så ja, reklame i bunden i opslaget, eller blandt hashtags, det vil jeg sige sådan lidt. Ja, yeah. altså hvis du lige vil skrive reklame, så du kan lige skrive det i starten. Jeg har selv skrevet det i nogle opslag til slut. Jeg ved ikke hvorfor, whatever. Men øh, man kan lige skrive det i starten. Men så er det jo ting set markeret, så ja. Yeah. Der er brugt uklare ord som for eksempel spons eller ad i stedet for reklame eller annonce. Så der var jeg godt nok sige spons. Ved du hvad? Bare fordi at det er sådan nogle gamle mennesker der ikke lige med på moden, så kan man sagtens skrive spons, fordi det lyder lidt mere street og det gør det lidt mere sejt. Jeg ved godt, at voksne mennesker de tænker, jo, reklamer det er ikke sejt, men prøv lige at overveje, guys. Jeg laver reklame med monster. Det er ikke sejt. Men jo, eller jo, det er lidt sejt, fordi det er monster. Men nu er der bare et eksempel, ikke? Hvis der er, så siger, yo guys, jeg har fået spons med monster. Big thumbs up og sådan noget der, man. Det er spons, det er street, det er nice, man. Look, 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 look. Very nice, det strider om lillefinger og sådan noget der, fordi jeg er... Men ja, altså, det, det, synes jeg, det er sådan lidt lamt. Men at, det kan jeg godt forstå, sådan, fordi folk lige sådan... Hvis der er en eller 10-årig, der sådan læser et eller andet opslag med en eller anden beautyblogger, der sådan prøver på at være mega hip, fordi hun skriver det hele på engelsk og sådan noget der. Så står der så, ad i starten, Mor, hende er tøsen her, og flot tøj på, men hun har skrevet hashtag ad til at starte med. Betyder det så, at hun ikke mener, at det er flot? Eller, eller, eller hvad betyder det? Betyder det ad badder, Eller betyder det hvad? Så forklarer Lille Mutti her til, til Lille til øh, Tenerife her på 8 år. Kan man hedde det? Øh, skat. Det betyder reklame, men på engelsk. Det er sådan lidt forvirrende, når man har sådan en unge målgruppe, så skal man nok ikke lige skrive det hele på engelsk og sådan noget der. Så, øh. Men i hvert fald, virksomhedens navn kun er tagge i opslaget. Og ved du hvad, det synes jeg, det løber ikke. Hvis du kan tagge et firma, på billedet Eller skrive et eller andet med, Altså i samarbejde med Det er også det vil jeg sige det er fint nok Men hvis du kan tag hvis, hvis du har en hel masse tøj på Du kan tag samtlige firmaer på billedet Men du kan ikke finde ud af at skrive Et sted at der indgår reklame Eller det er betalt Det synes jeg godt nok Det slapper end en 50-årig stisemand Det er simpelthen for, det, det er for slapt øhm, For eksempel Skal vi lige tage et eksempel her Så i hvert fald Men for eksempel Jeg har lagt et billede op her der har jeg øh, en hel masse tøj på. Der er for eksempel nogle Shape New Tomorrow bukser, der er en OnePlus taske. Øh, der er en guest t-shirt, og der er noget Golfing der derpå. Og det er sådan lidt et problem, fordi du kan ikke rigtig se, hvad jeg har faktisk købt, eller hvad jeg har fået her. OnePlus tasken, den har jeg faktisk købt. Goldfring har jeg også købt. Guest har jeg købt. Monsteren har jeg fået, og Shape News Tomorrow bukserne har jeg fået. Det kan man ikke rigtig se, men jeg har skrevet betalt partnerskab med Monster Energy oppe i toppen. Og, og, så har jeg markeret, at der er blevet betalt partnerskab, jeg vil ikke vil sige, at folk de skal kigge på det billede her, og så indgår der noget betalt. Men jeg har fucking selv valgt at tage de bukser på der. Jeg har selv valgt at tage den trøje på der, for jeg synes, den ser fed ud. Jeg, synes, jeg, har selv valgt at tage den der billedtaske på, for jeg synes, den ser fed ud. Og jeg har selv valgt at tage tasken med, fordi den er praktisk, og fordi det er noget, jeg ejer. Så alt det der, det har jeg puttet på. Og det er et opslag, som jeg selv har valgt at lægge op. Det er ikke noget, jeg er blevet betalt for, eller noget som helst. Når man bliver betalt for et opslag, for eksempel Øh, hvor har vi betalt opslag henne? Øh, det, er ikke, det er, ikke, rigtig betalt det her, men jeg har fået en, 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 en tur der over en rejse. Så der har jeg ligesom skrevet hashtag reklame. Hashtag reklame for 2K Games. Har lige uploadet en vlog fra min tur til USA, bla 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 bla. Øh, der gør jeg reklame for en video, som også er teknisk en reklame. Det vil jeg, altså, ja, Jeg, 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 jeg bliver, blevet sendt derover. Øh, en OnePlus reklame her. Jeg er ikke blevet betalt faktisk her, men af gode grunde. Jeg står med mobilen der, den er sådan ret, det er ret obvious, jeg det. så ja, jeg har bare skrevet reklame for sikkerheds skyld. Fordi jeg har fået mobilen, det er sådan en det. Hvad har jeg mere? Øh, har jeg noget betalt her? Fordi hvis det sådan indgår i, en, i, en, i et samarbejde, hvor jeg sådan har fået, fået penge for at lægge opslag op, for det opslag, så, så skal det gerne markere. For eksempel her også. Der er det en kampagne for Sundhedsstyrelsen. Reklame! For Sundhedsstyrelsen. Det er blevet betalt for det opslag her, for eksempel. Og guys, Meme Economy bliver betalt for at lave memes. Hvad siger jeg så? Nogle kan jo. Hvorfor er jeg bange? folk er bange for at skrive, at de har fået penge af nogle forretningsfolk for at promovere deres produkt? Jamen, det er heller ikke så meget det. Det er mere, at du kan ikke rigtig markere et opslag, om det er noget, du har fået, eller om det er noget, du er blevet betalt for. Altså, hvis det er noget, jeg har fået, så er jeg sådan langt mere loose med, hvad fanden jeg laver med det, end jeg er, end hvis jeg har betalt for det. For så er der, hvis du bliver betalt for det, så er der sådan lidt mere nogle konkrete retningslinjer, øh, som firmaer bag de gerne vil have fuldt og sådan noget der. Og det er også fint. Så øh, jeg lavede et samarbejde for nogle fede Puma-sko. Jeg skal lige se, hvor fanden er de her? De der for eksempel. Og det er et opslag, jeg er blevet betalt for direkte det ene opslag der. Og der skal jo så også reklame, jeg tagger det der, de hashtags, jeg har fået besked på, alt sådan noget fisk der. Altså, og svært ikke, men det, det er sådan lidt svært, altså, fordi du kan ikke rigtig sådan skille, hvornår det sådan er et, sådan et betalt opslag, og hvornår det ikke er et betalt opslag. Fordi jeg kan sagtens give en god anbefaling, fordi jeg står inden for noget, som jeg så har fået et firma af visse også. Jeg har fx siddet og drukket monster i 2 tre år, jeg har fået en kontakt til dem, jeg har fået samarbejde med dem om at køre, bum, så får jeg dem gratis nu. Men den der er ikke på, at jeg stadig godt kunne lide jeres produkt, før jeg fik samarbejde. Men lad os køre videre. Reklameopslag, der bliver delt fra et socialt opslag til et andet, ikke er tydeligt markeret som reklame. Og det er så fordi Laksurytteren har lavet noget med, han har lavet noget Instagram-reklame, fået nogle eller sådan noget for eksempel, og så har han lagt det over på TikTok, uden at markere det som reklame på TikTok. Så. Forbrugere måske undersøgelse viser dog også, at en stor del af indflydelse tydeligt oplyser, hvis opslag er reklame eller andet kommersielt indhold. det er en god ting, så der er jo mange, der faktisk har markeret det ordentligt. Så, øh, men ja, forbrugere har i en længere tid har fokus på at øh, oplyse særligt indflydelse om reglerne for markering af reklame. Yes. Ja, yeah, yeah, både. Altså, jeg har aldrig haft en dialog med forbundsmænd omkring det. Så jeg ved ikke, om det var fordi, jeg gør det godt, eller fordi jeg sådan er ret opmærksom om det, eller hvor det var. Det må man selvfølgelig bare øh, tage som en hensyn, og ja. det er jo bare fordi, jeg gør det godt. Hehehe. Hvis det kommer interesse ikke fremgår tydeligt opslag på sociale medier, og øh, risikerer modtagerne at blive indvildet til at tro, at der er tale om personligt indhold for influenten. Oh my god, man kan også godt lave et personligt indhold om noget, man har modtaget. Prøv lige overvej. Prøv lige se her. Skal man lige. Øh... Det, er jo, det er sådan lidt på kanten, fordi det er jo sådan. Hvornår fanden så er det jo sådan en enkelt vurdering sag. Men for eksempel her, Stort set, og det er et godt eksempel her, her, fordi hele hans freaking YouTube-kanal, der er ikke noget af det her, der er markeret som sponsoreret indhold. Jeg tror, der er et par enkelte videoer, men han gør sig rigtig ops på, at noget af det her det ikke er sponsoreret. Men Galaxy Note, den har han fået. K20 Pro har han fået. Æm, Boosted øh, har han fået. Headset har han nok også fået. Beats ved jeg ikke, om han har fået det her nok. OnePlus har han fået 100%. Æm, iPod Touch har han har købt. Æ, den har han fået, men det er, det er ikke noget, der oplyser videoerne. An, an, an det er bare, man, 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 gør det virkelig tydeligt, hvis det er sponsoreret indhold. Øh, så hvis han er blevet betalt for at sidde og sige okay. godt om et produkt, jamen så siger man det også i starten. Hvis man ikke er blevet betalt for det, jeg har ikke blevet betalt af OnePlus for at sidde og snakke om godt om deres mobil. Øh, og det er også derfor, at jeg sidder og kritiserer deres mobil, men jeg kommer også en god ting mobilen. Så det her er sådan en slags anmeldelse, hvis man nu skal være god gammeldags, fordi det hedder det. Men anmeldelser kan YouTube ikke lave, fordi hvis de har fået det, ligesom en hver fucking anden klassisk anmelder for Ekstrabladet, eller BT, eller Berlinsk, eller whatever, de får også slået i hånden, og de får det gratis af de der firmaer der. Men de skal ikke skrive reklame, fordi selvfølgelig de er deres arbejde. K. Sport, altså. Det gør mig lidt Så, der er, øh, fordi jeg vil gerne have mulighed for at lave øh, indhold, hvor jeg får et produkt, og så anmelder øh, jeg det fra hjertet af, fra OnePlus af, whatever, øh, Samsung, alt det der shit, der, jeg har en Samsung-mobil, den er sådan lidt halv. Trash, synes jeg, men det er den der på et eller andet niveau under det er på en Android, whatever. Men, jeg bare godt have lov til at sige, at, øh, at der, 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 der er forskel på det. Og jeg ved godt, at der er nogen, der sælger helt sin sjæl bare, at de får en fucking kongulerud. Øh, men det skal ikke gå ud over sådan noget. Så, men ja, hvis der er noget konventionelt sammenhæng, bla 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 bla. Forbundsmand, der er også kommersiel interesse i, at uh, telefonselskaber det er eller uh, køleskabsfirmaer, uh, eller whatever I godt. de giver mobiler, køleskab, alt andet, der kan anmeldes ud til anmelder. fordi så har de en, uh, en, nogle læser, der ligesom læser det der, og har en chance for at købe det. Så er der er også kommersiel interesse i at give det ud, men de får ikke nogen straf for det, hvilket er mega slapt. Uh, Forbundsmand, uh, det glæder mig at se, at langt størst af de influencers opstår, som vi har undersøgt, der var tydeligt, tydeligt fremstået som reklame. Vi har dog også konstateret, at vi har placeret fire influencers end det er alene. Man kan håbe så. Vi skulle kun vi skulle kun til at reklame reklame fremstår som reklamer. Og derfor skal influencer sørge for at det er tydeligt når der er tale om reklamer, ikke blot en personlig anbefaling til deres følger. For helvede, mand, tænker godt være en personlig anbefaling til at man har fået det, mand. Bro, hvis det er at vores arbejde går ud på at man ligesom giver ud af sin erfaring og giver ud af sine uh, sin tanker omkring produkter, eller bare omkring uh, rejser, eller whatever, ikke? Og så kræver det også, at man får nogle af tingene gratis, så man kan anmelde det. Men selvfølgelig det er det lidt svært, hvis det er. Nu kan det så være, at der er nogle fornuftige koder derinde, der måske sådan har set, om din OnePlus-video den er ikke markeret ordentligt. Men vi kan godt se i videoen, at uh, det er faktisk er en anmeldelse, du snakker sådan lidt både for og imod. Og uh, du siger også i starten af videoen, at det uh, her det er faktisk ikke en reklame, men du har modtaget en og du har modtaget rejsen, og så er det på plads. Så er det sagt i starten af videoen. Det er det, jeg gør mig med alle mine videoer. Det kan jeg lige så godt sige nu. Alle mine uh, videoer, som der sådan Teknisk set, ifølge måske de der regler der, skulle være reklame. De er ikke markeret som reklame. Fordi, hvis vi går ind her for eksempel. Øh, den her bilvideo der, der er ikke markeret som reklame udenpå. Men jeg Nej, siger i starten af videoen, at der er måske noget reklame, hvor det var, hvis du vil definere det sådan. Så. Vi forestiller, vi kunne... blabla øh, bla, bla. Jeg har simpelthen stor alvor på overtrædelse af forbud mod skulle reklame. For der må ikke være tvivl om, hvornår vi som forbrug møder markedsføring. Vi vil derfor fortsætte at fokus på at ned, Forbud, bla, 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 Men øh, jeg kan ikke rigtig se, fordi de skrev... Jo, her i toppen står der. Yderligere 10 for en indskærvelse det har jeg ikke helt fundet ud af, hvad fanden det skal betyde. Og otte orienteres om lovgivningen. Otte orienteres. Okay, så der er otte, der ligesom har overtrådt det sådan lidt halvt, og sådan ikke sådan sygt alvorligt, men de er overtrådt det. Så de, skal, de får lige en anbefaling. De får lige det fortalt af forbrugerombudsmanden. Altså, jeg, jeg har selv været inde og undersøgt det. Jeg har selv fået at vide af folk, jeg arbejder sammen med, at der er de her regler her. Dem skal man følge. Altså, det eneste, der får en bøde af de 37 her, der er blevet undersøgt, det er de der fire folk her, der får en politianmeldelse. Og det, de kan jo så vælge at tage det i retten, og så øh, whatever, eller tage bøden, eller tage politianmeldelsen, eller et eller andet. Øh, så vidt jeg har forstået, så er det kun en bøde, man får.